Jeg vil vise jer, hvordan man laver den perfekte røde mund. Man skal bruge nogle forskellige ting. Det er en læbepomade, en concealer, gerne sådan en lidt sej cremet en rød lip liner, en rød læbestift, og for at give det lidt ekstra gas, så en eller anden lys øjenskygge med en lille smule shine i. Allerførst så skal man tage lidt læbepomade på. Den her jeg bruger, det er faktisk en læbeprimer. Der er næsten ikke noget tilbage, så jeg skal ned med min pensel. Men den her, den er super god fra MAC. Det er en Prep and Prime. Den forhindrer den røde farve i at løbe ud i de fine linjer omkring munden. Så den starter jeg lige lidt med. Så tager jeg lidt concealer. Bare en almindelig lys hudtone. Og så tager jeg en lille smule rundt i kanten af læben. Den jeg lige brugte, det var den her fra Makeup Store. Man kan eventuelt lige pudre lidt inden man går videre, så det vil jeg lige gøre. Bare med noget almindelig ansigtspuder. Og så skal man i gang med sin lip liner, og den må meget gerne være helt spids. Og så gælder det simpelthen om at tegne en helt perfekt rød læbe. Det vil jeg prøve. Det bliver pludselig svært, når der er kamera på. Så der er jo pres. Jeg synes det er nemmest, hvis man starter med amorbuen. Og amorbuen, det er den her. Og så gælder det om ikke at tegne uden for selve læben til at starte med. Så har jeg lavet den øverste del af munden, og jeg synes det ser rimelig lige ud. Så laver jeg lige den nederste. Okay. Næsten godt. Så har jeg lige en vatpind lige og retter lidt her. Og en rigtig god idé er, og så når man har tegnet sin læber op, at man farver dem helt ind med sin lip liner. Men først og fremmest tager jeg den her bare på direkte fra containeren. Eller hvad filen det hedder. Og den her er super flot. Den er meget mat. Så hvis man vil få kanterne til at blive helt skarpe, så kan man bruge sin concealer igen. Og hvis man har en flad pensel som denne her, det er virkelig et hit. Det vil jeg gøre. Dypper den bare i min concealer her. Og så tegner jeg simpelthen udenom læben.
kan man tage en lille pelsen og sin, den der lidt shiny hudfarvede øjenskygge og lægge en lille smule her og langs amorbuen. Og så klassikeren, for ligesom at tjekke op på, at man ikke får læbestift på tænderne. Det er simpelthen bare at tage fingeren. Så alt det potentielle tandlæbestift, det er simpelthen kommet af. Og det, ja, en rød læbe er bare rigtig, rigtig flot, men kæft, den er svær at gå i byen med, og, fordi man skal hele tiden tjekke, og det ikke ligner lort og sådan noget. Men hvis man bare skal sidde og smile og se lækker ud på en date eller andet, så kan det måske godt gå ind. Nej, jeg ved det ikke. Men sådan her, det er i hvert fald min røde læbe. Og hvis man vil, så kan man få en lille smule klar gloss på til allersidst. Jeg kan rigtig godt lide den mat, så jeg beholder den bare sådan her. Og en sidste ting, som også kan være rigtig god, det er, hvis man har en ansigtspuder. Jeg har brugt en før. Den jeg har blandt andet, den er helt gennemsigtig. Så kan man duble noget på. Lige pas på, at man ikke får for meget farve på pelsen. Man kan også bare bruge fingeren eller en vatrundel. Det får igen læbestiften til at holde længere. Jeg håber, I tager jer i kast med noget noget julelæbe eller noget nytårshalløj. Jeg vil rigtig gerne lave nogle flere videoer, der viser, hvordan man tager øjenvipper på, eller laver eyeliner, eller et nytårslook og sådan noget. Jeg er bare vildt travlt det sidste stykke tid. Jeg har fået et nyt job, og har bare drønet rundt. Der er sket rigtig, rigtig mange ting. Men jeg er super glad og har det dejligt, og så det er også derfor, jeg ikke lige har fået lavet så meget her. Men yes, nyt job, røde læber, god jul. Jeg håber, vi ses inden. Men kan I have det rigtig, rigtig dejligt. Hej!